Hej Vikke, jeg vil bare sige god bedring. Vi håber snart, du bliver rask igen. Og vi behøver ikke engang sige, hvor meget vi elsker det, for det ved du godt. Og du kommer igennem det her, for du er rigtig stærk. Ja. Vi glæder os til at se dig i skolen igen. Hej hej. Hej, god bedring. Ja. God bedring. En, to, tre. God bedring! Det var en rigtig god bedring, fordi vi hørte, du havde brækket din albue her i løbet af påskeferien, og du ligger på hospitalet nu. Det er vi rigtig ked af, og vi glæder os til at se dig igen. God bedring, Victoria. Hej Victoria. Hej Victoria. Vi vil bare sige, at vi var rigtig ked af det, der er sket med din arm. Og vi vil bare sige god bedring og Spis noget is på hospitalet. gratis milkshakes. Milkshakes! Yeah. God bedring, Vik. Vi håber snart, du kommer i skole igen. Så vi ses. Hej. Hej Vikke. Hej. Så vi laver en god bedring-video til dig. Og til det, der vil Jeppe sige nogle fede beats, og så danser jeg en god bedringssang til dig, fordi det gør man som indianer. Og så tænkte vi, så får du den allerbedste mulighed for at blive rask og få gode arme. Er du klar, Jeppe? Jeg er klar. Okay. Så det var det. Ses derude, Vikke.